Danskerne er blevet vilde med flamenco. Vi er i hvert fald blevet fortryllet af Celine Munoz, der har bragt en ny passion ind i den danske scenedans. Hun kommer her og fortæller om sin opvækst med de eksotiske rytmer. Og på Skype fortæller Søren Schultz Hansen om, hvorfor det ikke er uhøfligt, når unge hele tiden tjekker deres mobiltelefon. Se med her i Kulturen med Middelbo. Udsendelsen vises i samarbejde med Otrup Gård. Aktuel med udstillingen Fri Syberg, Kunsten og Kærligheden.